gemme dig. Så, er du klar? Jeg skal ud og gemme mig nu. Ses, Christian! Jeg gemmer mig herinde. Det er det, jeg sagde min far. Det kan I huske det? Easy. Det er virkelig ikke godt herinde. Der er virkelig lidt plads. Jeg ved ikke, om I kan se. Jeg opdaterer, når jeg kan filme igen. Jeg kan se, om jeg kan få lige der. Der står mig den stol der. Jeg tror, han begynder at filme nu. Der er lige et barn, der er lidt forbi måden at se mig. Jeg så mig. Jeg tror lige, det var Christian. Det var det ikke. Det var part 2. Nå, vi ses næste video. Det var bare part 2. Det var en kort video. Hej.